Cykelnerven er nået til tredje og allersidste etape. Først venter bjerggiganten Col du Gladon, som kun bliver hårdere og hårdere, jo længere op man kommer. Fuck, det er hårdt! Man sidder hver dag og tror, at nej, okay, det her det er et helvede. Så har du lyst til at prøve en tur til helvede, men heldigvis også tilbage til himmeriget, når man står på toppen. Men så skal du sgu bare melde dig til cykelnaven. For helvede. We did it again. Fantastisk udsigt. Panorama. Og så når man kigger ned nu her, vi er kommet op til en fatter, som vi kan lade sig gøre at køre op. Men det lykkes. Nu er der kun ét bjerg. Én udfordring tilbage. Alpe d'Huez, der med sin 21 hårnålesving, sætter punktummet for dette års cykelnerven. Det der er med Alpe d'Huez, det er, at den er så ubønhørlig. Den giver aldrig rytterne en pause. Mange andre bjerge, der går derop, og så går det lidt ned. Det er lidt flat. Alpe d'Huez, den er ikke under 7% noget sted. Så du bliver presset hele tiden. Og så nogle steder, så går den jo op i 11 og 12. Og faktisk også helt op i 14. Og der skal man altså sørge for at holde sit eget tempo. Og ikke prøve at køre fra nogen. Men det var lige netop, hvad cykelnervens ubestridte bjergkonge Eskil Ebbesen gjorde. Han nåede toppen af Alpe d'Huez på under 46 minutter. Og Maria Rønhave fra Team Fyn tog vinger på ryggen og sikredes medvind hele vejen til toppen. Jeg siger dig, det er en hjælp lige at sætte gang i dem. På toppen af Alpe d'Huez sprang champagnepopperne i takt med, at rytterne kom op. Jeg har sagt det godt nu. Hvis man kan kalde cykling for kærlighed, så har jeg fået en ny kæreste i dag. Hun hedder d'Huez. Hun er smuk. Det blev en flot afslutning på Cykelnerven 2015. Hvor er barn henne?